min ven, hvor er du? Lea, okay, løb imod mig. Kig på dit map. Okay, vi løber slow motion mod hinanden. Hvor er du henne? Prøv at se, du skal bare runde det der. Vi skal løbe slow motion mod hinanden. I'm going this way. I don't even know where the hell I'm going. Hvor er du? Du ovner over mig. Hvor er du? Du er oppe i et træ. Nej, jeg er ikke. Jeg er nede på jorden. Nej, du er ikke. Jeg er nede på jorden. Jeg kan ikke se dig. Jeg er nede på jorden. Jeg sværger. Hvor fanden er du? Nå, der er du. Okay, du er lige bag mig. Yeah! Hvor fanden så du oppe i et træ, der ligner mig? Jeg ved det ikke. Yes, nu vil jeg lige hen og dræbe... Fight! Fight the gnolls! Åh, oh, nej! Get out of my face! Nej, han er godt! Jeg døde også. Fuck, vi er dårlige til det her spil. Måske skal vi bare slå dyr ihjel, som vi faktisk kan dræbe. Måske skal vi bare hoppe ud fra den her kant her. Suicide! Åh, ballsack! Oh god! Er du færdig, jeg lever? Yeah! See, my balls fucking steel. Man, is it good? Can I kill you? Can I tale med ham. Kan jeg snakke med ham? Det tror jeg er. Fuck, det er noget skræmmende, det der. Det kommer man ikke engang fat til. Oh my god. Hey. Åh, din fucking solo player. Jamen, hvor er vi? Skal vi gå ud på adventures? Tryk Q for at forny igen. Ah, jeg kan ikke trykke på knappen. Har du ikke nogen potions? I have nothing, I've got a dick, I can suck. Okay. Hva? Well, that wouldn't help, would it? Nope. Jeg kom her. Du skal ikke ind og have våben. Jeg skal ind og... Jeg kan ikke engang vinde. Wow. I want this thing. I have my own house. What is this? I can't even click. How about you suck my dick? Easy now, Christian. There's nothing special here. Kom ud igen. Kom ud. Okay, så... Wow! Lad mig have med at skyde på mig! Hey, er det dig? Ej, jeg blev bange. Jeg troede, hvor jeg var i hånden. Hvad er det? Jeg plejer rundt. Ej, jeg kan rundt. Prøv at se det der. Jeg ligner sådan en rigtig fuldstændig hero, når jeg løber med de her to svær. Eller noget. Oh god. Hvad fanden var det? Det er, når du går i vand. Hva? Altså, når du går i det der vand, du ikke svømmer i. Hvad er det, hvis stille? Det lyder bare... Yeah! Det lyder som en vand, der klapper. Hvad er det, hvis stille? Jeg skal lige... Ej, det kan jeg ikke. Ej, søg. Jeg er en turtle, skal vi ikke nakke? Hva? Var der en skildpadde? Den her, den skildpadde herovre. I'm gonna fuck you up. Dude, jeg bliver nakket af en fucking skildpadde. Well, that's just unfortunate, isn't it? You know what? I'm just gonna watch you fight. What? Dude, you can do it. You can kill him. Fucking kill him. I smell a vapors. Shit. What the fuck? Whoa. Dude, do something. Hello, I'm on sports. What the hell? Lige bag dig. Gå den her vej, Hallo! Help me! Help! Hold on. Just destroy this plant real quick. Hey, wait a minute. I'm gonna go in the water of back. Okay, skildpadden og ham der slår sig mod hinanden nu. Leave them be! Okay, round one. Fight! Hey, dude. He's gonna punish me. Fuck. Hvordan kan... Jeg kommer lige ind til dig. Whoa! No! Go away, you fucking shit! Let's kill it together! I'm gonna piss on your face if you don't get away now! Just still! Please, I don't got nothing, man. Do something, got it? Hello! Please, insect! Fuck this shit! Just still! Jamen, jeg løber også for helvede. Oh god, han er... Okay, han løber ikke efter dig mere. Tryk Q for helvede. Så du får et liv. Så du får et liv? Stop bare der. Look at me, I'm fucking old. Kiss me. Hey, wait. Hey, kan du høre det her? Ja, det kan jeg. Det lyder ligesom, hvis man gør sådan her. Hallo, hvad er det, vi laver? I don't know. Nobody knows. Lad os gå over og dræbe de der heste der. Nu står du bare i baggrunden. Yeah. Skyde med en stor hammer frem. Jeg kan ikke ramme. Wow! The fuck? No, horsey. No, go away. Så er du stille. Jamen, det kan jeg jo ikke på den der. No! Yeah. How did you expect me to hit something with this hammer? Okay, I got it. Now attack it. Oh, you want to attack? Die. Bleed, motherfucker.
og jeg holdt ud. Wow! No! You dick! I'm dying! Fuck. No. I think this statue gave birth to me, but I'm still stuck inside it. Dear Animo! Balls. What the fuck? Tend the mushroom there. Will it DS more BM? Is it about the mushroom there? Fuck Leo. Flex. Six gun on! I'm gonna fuck you up. Bring it, bitch. I fucking did it. What the hell? A crow? No, fuck! Ah, shit! No, oh, fucking way! Oh, shit! I don't have a Pokeball! I can't capture it! Fucking kill it! What is that shit? This world is fucking fucked! Fucking rape it before I fucking piss on it! I can't hit it! Yeah, keep zoning it. Fuck that bang. Shit. Zeus, man, you're laying up, huh? I mean, stone, you know. Fucking... Oh, you do. No, you did not. No, you did not. Din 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 din. Are you my mama? I thought of a doctor. There's nothing special here. Well, you're not my mama, then I'm just gonna jump off and die. Og jeg har fundet Sapphire Deposit. Hvad er det? Ved ikke eller noget. Nej, det er en skildpad. Hvor er du? Kig på kortet. Ja, så. Watch me be chased by a chicken. Hvor er du? Fuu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 u
de der små ben, de kommer efter dig. Åh, oh, min liv er fuld af. Har du så nagt den dog? Ja, you got chased by a chicken. Hvad har du at sige? Jeg sagde, jeg har det skjold. Okay, kom med, vi nakker den her med ham. Hva? Wow! Gå væk, ellers så kører du bare. No, I got this. Come on, Mr. Crow. I want your baby. Jeg vil så dø da. No! Mr. Åh. Oh. Åh, oh, fuck, nu blev vi bare smadret. Fuck, den kan også flyve. Fuck, da jeg bliver herovre. Fuck, jeg er død. No way. Christian, leave it be. No, I'm Lord the Christian. Fuck you, bitch! It's coming after me. No, fuck you! Allah! Kill it! I'm trying to. Hello? Oh, well, you're not trying enough. Fucking poop on it. Shoot it! I'm gonna fap. Fucking hell. Gale, du er langt fremme. Gale, men prøv lige at se, jeg står på den kanten. Major heart attack. Guess what I'm gonna do. No, don't jump, Christian. No. No. No, jeg skal lave noget mad eller sådan noget. Why you do that? I'm gonna go and find some. Prøv her. Kom her. Jeg har 48 af dem her. Dem her må du godt få. Bah, må jeg få en pineapple? Åh. Oh. Så spiser du den bare. Sorry. Hvad er det, du laver? Er det din hjerneflyvelse? Okay, nu går jeg altså videre, fordi jeg ved ikke, hvad fanden jeg laver. Vi fortsætter bare med at prøve at dræbe nu. Epic jump! No, this is an epic jump. Fuck. Åh, oh, ball. Hey! Var det godt? Hva? Snak med mig. Okay. You got a huge dick. What? Let's go. You got a huge dick, I know. I'm black. What? I have to execute you. Fucking racist. You're not black. You're green and English. What, you calling me Jewish? I didn't call you Jewish, I called you green and English. Hey, I can fab in water, isn't it? Oh god, that's disgusting. Hvad er det der? Er det? Nej, det er en koala. Den angriber dig. I'm gonna fuck this shit up. Åh, oh, jeg holder ud. Wow! Dødelig til en raccoon. Nej! Hvorfor er jeg i vand? Ja, jeg kan svimme. Jeg kan svimme. Man kan også godt få en båd. Hva? Mor? Er det dig? Ja, min lille bæren. Min lille små bæren. I'm the king of the... Jeg skal derhen. Hva? Er det der to svære derovre? Nå, det er sådan en challenge, det er sådan en dungeon ting. Bah, dungeon? Ja. Er du dum, at det skal derovre? Skal vi derovre? Ja, yeah, det kan jeg love dig for. Jeg tror bare, vi får svage til at komme over. Jeg er da ikke svag. Do you even live, bro? Was that a question? In-game question. No, I don't live in-game or out-game or whatever the fuck you call it. Oh, this is fab-tastic. Hvor er du henne? Er det der, der løber den, ikke? Nej, jeg er lige lad. Jamen, jeg skal bare... What? That's not... Pas på, du ikke går den forkerte vej, for ellers bliver du bare fuldstændig smadret til småstykker og sådan noget. Hvad sker der på, jeg kom ind i en gyde, en gyde og smadrer mig? Wow! Så går jeg ind. Jeg kan svømme med min lille små bæren. Hvad er det, min små bæren? Okay, indgang er lige der. Er du... Ah, okay, vi er så fucked. Bare skyd en af dem. Skyd en af dem. Wow! Så gå tilbage. Næh. Run! I'm in. Whoa, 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 whoa.
Fuck you. I'm going in. Why did you leave me? You left me to die outside, you faggot. I left you to suck it. Så bare blive uden for at hjælpe med mig, fordi jeg skader dem så meget. Prøv igen, prøv at skyde igen. I'm gonna hit you in the ball. Wow! Åh, slap af! Yeah! Yeah, buddy! Skyld dem, der står lige inde. Og så bare gå ud. Nu kommer du. Kanunja! Okay, nu har du sådan en ordentlig motherfucker herinde. Wow! Hello! Fuck! Hello! Please! I need assistance. Oh. Yeah, boy! Okay, bare lige bliv her, inden vi går videre. Hvad er det her? Du mister liv! I died. I didn't think... Oh. What a fucking waste of fucking space. Oh my god, I'm dying. Well, while you're dying, I'll just battle with the commoner. May I god come in alive? Okay, dude. Kom op ad trappen her, okay? Lige så langsomt. Stå her, hvor jeg står, okay? Stå lige der. Wow! God, what the fuck? Hvorfor fanden sagde du, at du står der? Se, virkelig er ikke mig. God, you're gonna kill me, look! No, I died. I'm gonna fuck you up next time. Is that you? Nope. I kept a little gun. We come out in this like that. You must fight! For freedom! Fight mode for my fucking orb. Fuck man, jeg har ikke tjekket Facebook i en halv time. Jeg er seriøst ved, jeg er ved at ryste min arm. Du står sådan så du ikke kan sådan så de ikke krammer dig overhovedet. Sådan stå lige her, så kan du kramme dem, kan du ikke? Jo. Bare lige ramme en af dem. Wow! Okay, ud! Suck my balls! Wow! Ah, slap af. He's gonna fuck me up in a minute. Jeg spiser lige, mens du What? Oh god, dræb ham! No fucking way! Oh yeah! Jeg har plukket en blomst til dig, til når du kommer. Det er lidt sådan udtryk, jeg har. Åh, jeg har 2 kilos. Prøv at vente. Åh, dit svin. Åh, dit svin. Fuck, hvor sulten. Prøv at vente. Åh. Åh, hvor de bare smelter på din tunge, mand. Oh my god, stop dig selv. Er du grim?